Hej, siger Helle og Jakob her i dag. Jakob han har råbt og skreget meget her til formiddag. Jeg har vinterferie, og vil rigtig gerne gå og gøre nogle ting, og det kan jeg ligesom ikke koncentrere mig om, når han sidder og råber og skriger. Så gav jeg ham hans bad på buret. Det var ikke lige det, der lukkede. Og så tænkte jeg, så må vi fremme på krogene i loftet og rebet igen. Så nu har jeg lavet en bane til ham, og den vil jeg lige vise jer. Det er klart, at sådan nogle baner, de giver selvfølgelig nogle klatter på gulvet, men da vi har trægulv, så er det faktisk rigtig nemt at tørre op. Og så har jeg været ude og hente nogle tidlige forårsgrene, frugtgrene og hyld. Det kan han jo sagtens tåle, han elsker de der små nye skud, der sidder på kvistene. Og så igen den her, mobile bur, kan man sige, mobilt åbent bur, pinden og kassen og rebet. Så han kan sætte sig og hvile sig sådan på midtvejs, og så kan han kravle videre over på den her gren, som jeg har sat op under loftet. Det er vigtigt, at rebene er naturreb. Det er klart, så nogen der ikke flosser. I dag har jeg et, der flosser, så det er et tykt nylonreb, og det kræver, at jeg er her hele tiden, fordi hans klør vil tit sætte sig fast i de der små fine nylontråde. Så det skal jeg have erstattet med et tykt fedt naturreb. De er dyre, så jeg har bare øjne og ører åbne, når jeg finder et. Men altså sådan en bane her med opsyn er fint nok. Så håber jeg, at jeg kan holde ham i godt humør. Han har brugt meget tid på at gnave barken af den her hyldgren, som jeg har hængt op i loftet. Det har han nydt rigtig meget. Han elsker at være der. Og så tænker jeg på, at jeg vil sige til jer, at måske er papegøjer rigtig meget forskellige, eller det er det jo, forskellige temperamenter. Ham her, han bliver ikke fristet til at flyve over i vores bogreoler og bide alle vores bøger i stykker for eksempel. Det kunne der jo være nogle papegøjer, der ville gøre, hvis de ikke rigtig var i bur, men var i hele rummet, ligesom Jakob altid er. Hans bur er bare sådan noget, han har grene på. Det er, som I kan se, fuldstændig åbent. Så han kan gå derned, hvis han får lyst. Det har han altså yderst sjældent. Men jeg kunne måske håbe på, at det var sådan, at Jakob han netop ikke gik i bøgerne og sådan noget, fordi vi hele tiden udfordrer ham på de områder, der er hans. Og han har også meget territoriefornemmelse for sine områder. Altså vi skal ikke lave for meget om på dem, når de først er lavet, og vi skal ikke figurere for meget, så er det allerede hans territorier igen. Så jeg tror egentlig bare, at han måske gør som i naturen. Han har nogle områder, hvor han føler sig tryg. Hans baser. Og så er behovet for at kravle ud og knæve i vores ting og sager i stuen ikke så stort. Måske kan det inspirere jer. Ha' en god dag. Hej hej.